Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen tilbage til episode 2 af Adventure Dysten. Der har ikke kommet en episode ud i desværre lige nogle dage, der var en kæmpe pause indimellem, og det skyldes egentlig bare, at jeg slet ikke har haft tid til det overhovedet, og sådan er det egentlig bare. Jeg normalt vil egentlig gerne have minimum 2 episoder op om ugen. Man kan selvfølgelig også sige, at det er en serie, der sådan forholdsvis hurtigt er over, så det er jo heller ikke fordi, jeg skal have den sådan ud hver dag, men jeg vil gerne have den ud lidt oftere end en gang per uge selvfølgelig, så det beklager jeg. Jeg håber at i hvert fald, at næste episode allerede er ud i weekenden. Så det skal i hvert fald nok regne med. Vi fortsætter altså, hvor vi slap sidst, vi kan se på vores hold. Her, vi fik altså 5 mål fra Williams, 5 mål af Alex Hunter, 3 assister ham, og så 2 styks af Danny Williams. Så faktisk rimelig decent, og vi kan se, at vi har altså allerede fået første synspiller ind på de 2 første synspiller ind på holdet selvfølgelig. Så det går rimelig stærkt fremad, og det er også derfor, jeg siger det der med, at altså, kamp, eller hvad hedder det, serien er ikke så lang generelt. Typisk måske 4-5-6 episoder kan måske gøre det. I hvert fald, vi kan se, sådan her ser holdet ud. Der er decent med fitness og hele skidtet på, så jeg tror ikke, der er så meget andet for, end at vi springer ud i første kamp med det samme. Vi har altså vores første modstander her. Galt hold. Det ser rimelig godt ud faktisk. Det kan godt gå ind og blive lidt en udfordring for os det her. Det er et godt hold. Fanden er det for navn, der gik igen alligevel. Godt spillet, Danny Williams. Lad os egentlig prøve at skud du fra. Okay. Godt spillet, det der. Desværre. Ja, så satser vi på den. På det forkerte tidspunkt, vi når lige at få blokeret den. Ah, det er godt spillet. Godt taget af Spotland. Vigtigt taget. Kan vi lige få den chippet videre til Williams? Den kommer alt for sent, men det er faktisk utrolig godt taget ned af Danny Williams. Skud på mål, Danny Williams! 1-0! Okay, den lå virkelig dårligt for os. Han får den ikke rigtig taget ordentligt med. Kommer igennem alligevel, og så sidder den faktisk rimelig godt, Danny Williams alligevel. Jeg er faktisk overrasket over, hvor godt hans kort egentlig er. Og by the way, som I lagde mærke til, det er tilbage, det der med kortene nede i hjørnet, hvor den lige kommer frem med, at spilleren har scoret et mål. Der var der nogen, der spurgte, om jeg ikke kunne gøre, så det tænkte jeg, selvfølgelig kan jeg gøre det. Jeg håber, I lader mærke til det. Hvorfor er det forsvarsspilleren, han støder op der? Heldigvis skyder han forbi, men hvorfor er det, at min ensandebaks støder op, når jeg ikke beder ham om det? Det er godt nok træls. Ej, lækkert. Lækkert spillet. Skidt spillet. Sådan der skal det være. Lægger den videre til Danny Williams. Skal være 2-0. Ja tak, Danny Williams. What a goal. Og har vi et race quit? Har vi et race quit? Ja. Nej, okay, han laver bare udskiftninger. Nej. Well. Bakayoko, kan det ikke stoppe at være så god egentlig? Det kunne være meget lækkert. Kunne meget sjovt at spille. Nej, det er godt spillet, det der. Får lige lagt den igennem, det er faktisk lidt uheldigt, at vi ikke får fat på den. Godt lavet også, at Danny Williams skulle til at sige. Rigtig godt lavet af Nico Williams, men afslutningen kunne godt have været bedre. Kom til Williams. Ja tak, det er fint det der, fint det der. Spiller stille og roligt rundt. Op til Williams. Williams modtager bare bolden. Hvorfor det ikke? Okay, vi får den alligevel. 3-0 gas. Ja tak. Okay, jeg vil egentlig gerne have Hunter til at tage det løb der. Hvorfor er det egentlig, at min angriber ikke tager det løb der? Igen, det er helt fint. Vi kommer foran 3-0, men altså, det skal jo være lidt spændende. Altså, jeg vil netop gerne have Hunter kommer frem på dem der, men i hvert fald 3-0 her, så er kampen også lukket, kan man sige. Åh, det er så lækkert spillet, det der Hunter. Her er din chance, Hunter, og han tager den. 4-0. Let's go. Min modstander pauser kampen. Han går højst sandsynligt ud af Rage Quitter nu. Og den her gang gør han det. Please. Ja tak, mand. Anden gang er lykkens gang, kan man sige det. I hvert fald vinder 4-0 her, fuldstændig sindssygt. 2 mål af Williams og et enkelt af Hunter, og så 4 assists. Det pleaser bare min OCD så meget, at de 4 spillere i midten har det assist værd. Det er så lækkert at se på. Lige 2 bass for Danny Williams også ordentligt købet. Han gør det virkelig godt faktisk. Jeg tror også, var det ikke ham, der lagde op til Hunters mål til sidst der? Det lagde jeg egentlig ikke mærke til. Skal vi lige... Nej, det kan vi ikke engang se, for det er noget rage quit, jo. Ja, så kan vi ikke engang se det. Nå. Anyways, i hvert fald,
hvad hedder det, vi vinder 4-0. Altså, man kan sige, jeg synes, det er sådan set okay, at vi ikke får sådan resten af kampen med, fordi at så når vi bare sådan op og går op og vinder 8-0, og så har sådan Hunter og Williams fået sådan 3 opgraderinger hver, så what's the point? Så det, sådan, det passer mig sådan set fint nok i hvert fald. Så jeg tænker, 4-0 her, rigtig fint resultat mod et godt hold oven i købet, og ikke mindst så har vi altså nu 2 opgraderinger til Williams og en enkelt til Alexander. Right, 2 styks opgraderinger. Lad os lynhurtigt løbe igennem. Vi starter med Alexanders side. Der var en enkelt en, det vil altså sige, at vi smider ham her Galin ud. Så mener jeg godt, det er okay. Altså det har faktisk hele holdet gjort det sådan overraskende okay. Hvis vi går ned på sølv, så har vi altså i stedet for ham her, Guano. Som vi ser ind, der faktisk har, altså jeg synes, at det er kort. Altså han er 69, hvad hedder det, pace. Okay i sig selv. Middel høj, god work rate, så har han altså 70 forsvar. 75, jeg synes faktisk virkelig decent stats for en 71 rated sølvspiller. Så altså, I'll take it. Så går vi videre til de 2 opgraderinger, vi har over på Danny Williams' side. Der har vi altså først og fremmest på CM, har vi Sam, tror jeg han hedder til fornavn. Nu skal jeg bare ikke sige, at han er forkert. Det hedder han, Sam Klukas fra Swansea. Faktisk et utroligt velbalanceret kort. Også høj work rate, virkelig, virkelig fint. Han er en høj spiller, god at have på midtbanen. Så er selvfølgelig venstrebenet. Hvilken fodboldspiller er også venstrebenet? Lige præcis, Messi. Sam Klukas, basically lige ved Messi. Og så har vi på højre midt, vi skifter altså ud ham her, Loliko, eller Lokilu. Jeg kan ikke finde ud af hans navn, I'm sorry. Lad os bare hoppe videre. Vi har altså Murphy på højre midt. Ham smækker vi ind, i stedet for det her. Og han havde egentlig bare pace, så jeg købte ham. Så vi springer dermed ind i, hvad der er anden og sidste kamp i den her episode. Yes, vi har så en ny kamp her mod en, der åbenbart har kaldt sit hold for Road to Glory. Så måske en anden YouTuber, vi møder, måske et YouTuber meetup. I hvert fald, det er sådan en kamp, hvor man bare sidder og tænker, fuck, jeg skal møde et sindssygt hold. Well, fuck. Stakker mig ned. Lige op til Hunter. Kan vi få ned ud på kanten måske, det var det, jeg gerne ville nemlig. Murphy, okay, det var nemt at sætte ham. Ja, det var godt nok nemt at sætte ham igen. Bare en over til. What the hell? Hvad var det for en afslutning? Var det Bamba? Jeg tror lige, det var Bamba. What the hell? Okay, Danny Williams måske med en chance her i stedet for. Vi får Jones back. What? Okay, jeg spiller sådan. Først og fremmest sin modstander. Hold da kæft, han smed sig bare ned sådan. Hver eneste gang, man løb forbi ham. Men for det andet, hvordan brændte han den der farve, hvis vi spiller ind over? What the hell? 12 seconds later. Det er rigtig dumt sted af mesteren der. Rigtig dumt lader mig, hvis han går op og scorer nu. Og det gør han. Hvad fuck laver jeg? Så elendigt af mig. Altså, to be fair, det var ikke rigtigt det, jeg bad ham om, men jeg skal bare lade være med at gøre det der med en bronzespiller. Sindssygt dum mål at lukke ind, specielt når vi lige har sådan brændt på bogstaveligt talt frit mål, men sådan er det. Stærkt spillet. Frem til Murphy. Hvem har vi indover? Der har vi Alex Hunter. Ja tak, er et kryds, ikke? Og hver gang man der er et kryds, hvor man skal lægge den indover. Altså, den ligger der bare. I hvert fald et rigtig, rigtig vigtigt mål. Også, jeg kan ikke engang sige fortjent. Altså, vi har haft én chance over den her, men stadigvæk rigtig fint spillet. Også godt mål af, hvad hedder det? Eller vigtigt mål, kan man sige, af Alex Hunter. Godt spillet. Videre til Bamba. Det er faktisk virkelig godt spillet. En er et kryds igen, og den ligger til Danny Williams. I'm telling you. Every single time, så ligger den altså bare med et kryds igen. Danny Williams med målet. Og igen med det samme. Eller lad være. Eller gør det alligevel. Alex Hunter? Ja tak. 3-1 til os. Fuldt fortjent, vi kommer foran her. Han pauser kampen. 2-2 rage quits. Kom med det, mate. Kom med det. Hit me up. Pow! Yes, så det var lige 2-2 rage quits. Kæft, han var elendig, ham der. Hvad skal det for, de har så vilde hold? Og jeg kommer her med sådan mit rigtig sølle agtige, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, hold. Og så er det bare sådan, det er bare vildt, åbenbart. Udspiller dem alle sammen fuldstændig, i hvert fald får 2 mål, Alex Hunter, og et enkelt af Danny Williams. Og ikke mindst en 3-1 sejr, som så bliver til en 3-0 selvfølgelig. Så ja, min modstanders hold, Road to Glory, more like Road to Being Shit. Oh my god, det var så elendigt, den der. Yes sir, vi har
altså tre opgraderinger, i at vi skal have lavet Alexander, eller hvad hedder det så, Danny Williams kom altså foran i første kamp i den episode her, men så kom Alexander altså stærkt tilbage i anden kamp, og faktisk fik udlignet, vi kan se, og det er altså virkelig, virkelig tæt det her. Alexander 4 kampe, 8 mål, 4 assists, ikke at de der 4 assists betyder noget overhovedet, men de er der. Og så har vi altså også, hvad hedder det, Danny Williams 4 kampe, 8 mål og også 4 assists. Anyways, vi har nogle opgraderinger, som vi egentlig bare skal fylde med sammen. Vi starter med den første over på Danny Williams side, som selvfølgelig er en sølv forsvarsspiller fra Premier League, og der har jeg altså fundet ham her ved navn Goldson. Og modsat hans navn, så er hans kort faktisk ikke gold. Og det kan man egentlig også godt se på hans ansigt, han er lidt utilfreds over. Men i hvert fald, decent stats, 191 cm, han er rigtig høj. Jeg kommer også synes, at han til at spille en eller to kampe med mig, så er han udskiftet igen. Så det kan faktisk være fuldstændig ligegyldigt, hvilket stats. Nej, anyways, hopper videre til de to spillere over på Alexanders side. Og der har vi altså, først og fremmest, Mendy på venstre bakken, faktisk fin nok allround stats, han har okay pace, okay fysik, og det er egentlig ikke særlig meget mere, jeg behøver på en venstre bak, så det passer mig faktisk helt fint, og så skal vi altså ud til vores sidste bronzesælger på holdet, og det er altså, i stedet for ham her, Nguera, som vi skal have ind på central midt, så vi kan se, og han scorer faktisk, altså, igen, det er virkelig allround, ligesom hvis man sammenligner med Klukas, altså, det er virkelig decent allround. Igen, han er også høj ham her. Han er godt nok ikke så høj som Klukas. Han er faktisk en lille dværg. Faktisk ligesom Opinji. Men stadig decent stats, så I'll take it. Så vi kan så se slutningen på episode 2. Vi har de her, det her hold her. Altså fuldt sølvspillere på begge sider. Og det føles altså virkelig godt ad. Både Alexander og Danny Williams. Det er virkelig, virkelig fedt at se. Og det bliver selvfølgelig også utrolig spændende nu her. Når vi kommer hen mod de næste par episoder. Hvor vi begynder at nå, hvad kan man sige, et klimaks på sæson 1 Adventure Dysten, så det er faktisk Dysten holder sig faktisk rigtig fint ud. Altså, det er egentlig overraskende, hvor mange gode sådan non-rare sølvspillere, du faktisk kan finde på markedet, så ja. Men udover det, så tænker jeg altså, det er for den her episode her. Der er ikke rigtig andet at komme efter den episode her. Holdet så I lige før. Fuld sølv, non-rare sølv på begge sider. De føles utroligt godt ad, de to angriber op foran, så det er altså utroligt spændende og utroligt tæt oppe foran. Igen, jeg beklager den lange ventetid på videoen. Jeg satser så meget på, at jeg kan få episode 3, eller det, come on, jeg skal have episode 3 ud weekenden. I hvert fald, jeg lover det lige nu her. Episode 3 er i hvert fald ude fredag, lørdag eller søndag næste weekend. 100% lover det, no bullshit. Men i hvert fald, hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den. Det betyder utrolig meget. Hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Endnu en gang, tusind tak fordi, at det er som alle sammen. Og vi ses.